Her ved trappen, der skal vi have overliggeren på, og der har vi to muligheder for at afslutte den. Der er den nemme, som er at skære den vinkelret over, eller den for fejnsmækkerne, hvor vi skærer den i 45 grader og vender en lille stump og sætter på enden, så man ikke kan kigge ind i de spor, der nu er i vores overligger. Til vores løsning til fejnsmækkerne med et lille stykke, der lukker enden af overliggeren af, der har vi en stump her, som er skåret af på en af de andre overligger. Den skal vi have skåret i 45 grader. Så fik vi skåret den på de 45 grader. Nu skal vi have skåret den vinkelret over her. Og der kan man enten vinkle stregen op, eller også så kan man lave den nemme løsning. Læg den flat og måle, hvor høj den er. Og det samme mål, som der er den vej, skal der så måles ind. Og i det her tilfælde 42 mm. Og så skal den skæres af der. Når du skærer sådan små stumper, så er det vigtigt, at du stopper saven. Lad den blive nede, inden du løfter klingen op. Da klingen ellers vil flå fat i den lille stump her, og sende den, ja, så bliver det farligt. Så fik vi skåret vores lille endestykke, som skal sidde på overliggeren her. Så nu skal vi bare have skåret den store overligger af på 45 grader også. Så har vi vores lille endeluk, som skal ind og sidde der og lave en meget elegant løsning. Og det træ her, det er så tyndt, så den skal vi kun lime. For at sikre, at den ikke falder, så løsner jeg lige skruerne her en lille bitte smule. Bare lige en omgang. For så kan vi få den lige 1 mm længere ind. Og når vi så strammer skruen, så presser den lige den lille smule, som gør, at vores stump her bliver fastholdt. Nu har jeg kommet godt med lim på hele fladen, og kan eventuelt lige fordele det. Sådan der. Og så er vi klar til at strammer vi lige så stille. Har du en træsamling som her, hvor det kun er limen, der skal holde de to stykker træ sammen, så kan du lige, indtil limen er tør, tage et lille stykke malertape og sætte først fast på det lille stykke, og så strammer du godt til. Så på den måde fastholder du den. Og når limen så er hærdet af, så tager du bare malertapen af igen.